Ja, ja, håber I har nyt kaffen og kagen. Det var dejligt med lidt ophold, lidt pause. Så nu vil jeg gå videre med et lille indlæg, som hedder Martinus' kosmiske ilddåb. Og dybest set er det jo på grund af den her ilddåb, eller den indgang, Martinus fik i den permanente ånd i verden, altså han fik sin kosmiske bevidsthed, er egentlig grunden til, at vi mødes i dag. Og det er jo det, som vi fejrer, netop det, at Martinus fik sin ilddåb som verdensgenløser. Vi har jo haft en række af personer, som er manifesterer sig ind, inkarneret i den fysiske verden, for at trække menneskeheden frem i den udvikling, som de nu skulle i. Og det er sådan, at der har været en række af den slags personer, som har givet lidt oplysning, har været en slags fyrtårne for den menneskehed, som har været igennem tiden, som udvikler sig løbende og bliver mere og mere humane. Menneskeheden fjerner sig mere fra det dyrerige og endnu længere tilbage det planterige, som de engang har været permanent beboere i. Og vi er jo på vej, ifølge Martinus, ind i et nyt rige, som er et rige, som er mere åndeligt baseret, og som har en helt anden karakter. Og det er jo grunden til, at Martinus er kommet på jorden for at give os en oplysning om der, hvor vi er på vej hen. Så hvis vi ser på dem, som har virket som verdensgenløser, så har vi jo det, som vi i kristendommen vi siger her, at der har været tre hovedgenløsere. Det er Moses, Jesus og Martinus, som har skrevet hver sit testamente. Vi har Abraham som en tidligere urfader i religiøs sammenhæng. Abraham trækker trådet lidt bredere, også til islam. Men jeg har så prøvet her også sådan, at det passer visuelt med, hvornår de forskellige verdensgenløsere har levet, og jeg har angivet deres fødselsår. Så man kan se, at der er i øverste linje fra kristendommen, er der Abraham, Moses, Jesus og Martinus, og vi går ned i buddhismen linjen nedenunder, så blev Buddha født 450 år cirka før Kristi fødsel. Der er ret meget usikkerhed om hans fødselstidspunkt, men det er sådan et godt bud på det. Mohammed er født omkring år 570 efter Kristi. Og så sad jeg i forbindelse med den forberedelse, jeg havde til det sidste foredrag, jeg holdt ved livets skole, at jeg blev egentlig lidt forbavset over at se, at Moses egentlig ikke er født så langt tilbage, som jeg i hvert fald troede. Så hvis man begynder at regne lidt på det, så har vi en årstalsdistance på 3.400 år fra Martinus blev født til Moses blev født. Og så tænkte jeg her, altså hvis man bare prøver i sådan lidt almindelig hovedregning og lidt almindelig vurderingsevne, så behøver man jo ikke at lave en meget, meget dyb og tilbundsgående analyse for at se, at der er sket en kolossal udvikling med menneskeheden. Moses var jo kendt for at sige, at vi skulle regne det som et nyt humant ideal, i hvert fald i forhold til den tid, han levede i, at man skulle være mere ordentlig. Så det vil sige, at hvis man nu havde myrdet en fra en anden familieklan, og det var noget, der hørte til dagens orden, så måtte man kun myrde én person tilbage. Og det var sådan at hæve tærsklen, fordi det, man havde før, det var, at man gerne tog 2-3-4 stykker med, for at være helt sikker på, at de havde forstået lektien. Og der må man så sige, at Jesus jo kommer og hæver tærsklen endnu mere, men han taler jo til en befolkning, som for størstedelens vedkommende hverken kunne læse eller skrive eller regne, så han måtte tale i en form for lignelser. Og det er jo dem, som vi kender, og som jeg selv kan huske, at jeg kunne egentlig vældig godt lide.
religionshistorie, da jeg gik i skolen i underskolen, og jeg hørte alle de her fantastiske fortællinger, som jeg jo synes var vidunderlige i den alder der. Så kom jeg jo senere i sådan en ateistisk fase, og jeg kan huske, da jeg sammen med to af mine gode venner, jeg tror, vi var 18-19 år eller sådan noget, så gik vi ned på kirkekontoret og meldte os ud af Folkekirken og satte os over i parken i solen bagefter, og vi syntes virkelig, at vi havde gjort noget, der passede til vores indstilling til livet, og det kan man jo så sige, det er da i hvert fald også logisk i forhold til, at jeg så senere har flyttet mig fra materialismen og gået ind i en anden, ny orientering omkring, hvad Gud er, og det er jo så havnet her sammen med jer i den her fælles sag her. Hvis vi ser videre på Jesus liv, så har vi jo hans Martinus, eller Jesus kosmiske bevidsthed fik han på forklarelsens bjerg. Det har jeg læst mig til i Grænkosen. Jeg troede før, at han fik den, da han blev døbt i Jordanfloden, men det var ikke rigtigt, så der fik jeg lige opdateret mig selv. Og der er en maler, Ravel, så vidt jeg lige husker, som har malet det her, og der kan man se den storhed og den utrolige styrke, der er i maleriet. Det synes jeg, maleren har gengivet rigtig, rigtig godt. Der må man sige, at hvis vi ser på Jesus' liv, så var det sådan, at han fik et meget kort og meget intenst liv. Og der, hvor hans mission virkelig blev manifesteret sådan, at det blev noget, som hele menneskeheden kunne huske bagefter, det var den måde, han døde på korset på. Og det udtrykker Martinus jo også vældig, vældig godt. På den måde, at hvis han bare var død af alderdom, så var der ikke nogen, der så længe havde kendt hans liv, men så det var meningen, at han skulle dø på den her voldsomme, uretfærdige og meget voldsomme måde, hvor han blev trængt så langt ud, som et menneske sikkert kan overhovedet, og så alligevel var han i stand til at kunne tilgive dem, som på forfærdelig bestialsk vis myrdede ham. Og så skete der jo det, at der var torden vejr, der var jordskælv, og lynet slog ned i templet og ødelagde dele af templet, og forhænget blev revet til side og så videre. Så der var en meget stærk ydre manifestation. Hvis vi så går til Martinus' indvielse, så skete den her på Nørrebro under ganske andre omstændigheder. Martinus skulle både vist, så vidt jeg i hvert fald er informeret, på første sal, jeg ved ikke, om det var til højre eller venstre, men i den her bygning i hvert fald, og der må man sige, at der var ikke noget ydre buller og brag og lyn og torden, men der sker altså det i Martinus' bevidsthed, at han får en ilddåb, og det sker skærtorsdag i marts måned i 1921. Og han oplever det, han har lånt en bog om, hvordan man kan nærme sig Gud. Og den er han meget optaget af, og den anbefaler, at man skal prøve at meditere. Så han tager bind for øjnene, sætter sig i en kurvestol, og så vil jeg lade Martinus selv forklare det her. Nu skulle jeg prøve det, altså at meditere på Gud. Jeg havde fået en ny kurvestol, som var meget dejlig og behagelig at sidde i. Den var meget levende, helt magnetisk, og den knirkede hele tiden. Jeg satte mig i den stol og tog et tørklæde for øjnene, så der var mørkt. Pludselig ser jeg en gipsfigur, der forestiller Kristus. Det var Thorvaldsens figur af Kristus, der står og siger, kommer til mig. Denne figur var i lille størrelse og stod noget borte. Så blev det mørkt, og der blev lyst igen, og der var figuren blevet levende og var i en naturlig menneskelig størrelse. Den var iklædt et gevand af lysende små stjerner, næsten som en kåbe af diamanter. Det var kolossalt lysende. Lyset var slikhvidt. Skyggerne var blå, skikkelsen kom ganske stille hen imod mig. Jeg sad i stolen og kunne ikke røre mig.
det blev mørkt igen, og det blev lyst, og der gik skikkelsen op igennem loftet og ned igennem gulvet. Den gik lige imod mig, gik ind i mig og blev stående. Lyset fra denne skikkelse i mig strålede ud i verden. Jeg kunne se ud over kontinenter og have, ved sejlende skibe osv. Det var som om jeg var vidne til, at kloden drejede og drejede, og jeg kunne se det ene kontinent efter det andet stadigvæk i denne lysstråle. Da jeg havde set det, tog jeg klædet af, og jeg kunne røre mig igen. Så efter han får den her impuls, så kan han mærke, at han får en viden, som det er hans opgave at formidle ud i verden. Og så må man jo tage det, kan man sige, man må tænke sig her, at det er jo en ubelæst mand, der kommer oppe fra Nordjylland, som hverken har læst store tykke bøger om hverken det ene eller det andet, og er ikke trænet i at formulere sig hverken i skrift eller tale. Næste dag, så gør han det samme igen, og jeg citerer: om formiddagen dagen efter satte mig igen i kurvestolen og tog tørklæde for øjnene. Så blev det mørkt igen. Der kom en himmel til syne, og over denne himmel gik der en skygge. Da skyggen havde passeret, blev denne himmel lysere, og sådan fortsatte det. Skyggen gik hen over himlen, den blev lysere og lysere, og til sidst skinnede denne himmel med en umådelig stråleglans i guldets farve. Alt forsvandt, min organisme, mit værelse, hus, alt. Jeg sad kun i nogle gyldne stråler. Jeg følte et kolossalt tryk på min bevidsthed og følte, det er Guds bevidsthed. Sådan er det allerhøjeste i os, uden tilknytning til noget som helst andet. Således har vi den guddommelige stråleglans, denne guddommelige kraft i os. Og sådan oplevede Martinus den indvielse, som senere blev hans opgave at formidle til os. Han havde i begyndelsen en stor og kan man sige, vanskelig periode, der gik over en del år med at forstå og håndtere de nye energier, der var kommet i ham rent kropsligt, fordi han fik en stor følsomhed, men det fik han arbejdet sig ud af, og han fik i begyndelsen hjælp af en bekendt, Lars Nibelvang, som hjalp ham med at være sparringspartner og hjalp ham med at kunne formulere sig. Og 3 år efter han har fået sin kosmiske bevidsthed, er han i stand til at lave hovedsymbolet, som giver jo rigtig, rigtig mange nuancer. Han måtte jo begive sig ind i et åndeligt landskab, som han jo så senere fortalte om, at det landskab var et landskab, som var tydeligere, og et landskab, han var mere hjemme i, end den fysiske verden. Men denne her oplevelse skulle han jo have sat i system, og via hjælp af Lars Nibelvang og et stort arbejde, så får han først lavet hovedsymbolet, det tager 3 år, og efter 7 år er han i stand til at lave de her 7 symboler, som giver ham et tilstrækkeligt stort grundlag for at kunne begynde at formidle sit værk til en større kreds af mennesker. Og her har vi en ung Martinus, der er i gang med en af de første formidlinger. Han fandt et forum via en Bernhard Løv, som var daværende formand for Teosofisk Samfund. Og der fandt han en lydhørhed og en interesse fra Løvs side, som var meget gæstfri og inviterede ham til at holde foredrag om søndagen, hvor der også kom mange andre åndelige interesserede, mest antroposoffer. Men der fandt han et forum, hvor han begyndte at formidle sine værker ud fra sine idéer og tanker og analyser og plancher. Her er Bernhard Løv. Og efter de 7 år er han så også færdig med det første bind af livets bog, som Bernhard Løv finansierede udgivelsen af.
Det var lang tid undervejs, fordi det stødte ind i forskellige trykningsprocesser, der tog lidt tid, og Bernhard Løv døde i mellemtiden, men hans kone havde husket løftet, så hun finansierede det her første bind. Og man ser så her, at her står der livets bog, men der står ikke det tredje testamente. Fordi det kommer først senere, og nogle år senere, så er vi omkring 1935, hvor Martinus køber et landområde i Nordsjælland, Odsherred, hvor han ved hjælp af sagens venner får bygget et feriecenter, hvor folk kan komme om sommeren. Og der sker en hel del ting. Gerner Larsen kommer til som den første sekretær, som kan aflaste ham. Han lærer at holde foredrag, og han er en meget virksom mand, praktisk anlagt, og får lavet en stor grøntsagshave i Klint, som kan hjælpe til med at holde økonomien kørende. Så har vi omkring 1968, hvor det her symbol er færdigt, og der kan man så se, at udviklingen går jo roligt og stille, men Martinus er også lidt forsigtig i sin måde at manifestere sit værk på, fordi det her symbol, i forbindelse med udgivelse af det, der siger han, udtaler, at i det her symbol, der separeres hans åndsvidenskab fuldstændig fra andre åndelige retninger, som antroposofi og teosofi. Så de to nævnte åndelige retninger, antroposofi og teosofi, var i begyndelsen en form for miljøer, hvor Martinus kunne komme, og han kunne finde interesserede, og Martinus skrev selv, at de her miljøer var faktisk skabt som en form for næringsstof, eller de var skabt for, at han kunne have nogen overhovedet til at kunne begynde at holde foredrag for. Men han separerer sig så her endegyldigt og radikalt fra de her åndelige retninger, og så siger derved, at hans, altså Martinus' åndsvidenskab, er unik og skal skilles fra alle andre åndelige retninger. Og man kan se her, at stjernesymbolet drager paralleller til her tilbage til Jesus' fødsel, hvor der også er en stjerne, som er et tydeligt tegn og signal på, at det her er en ny verdensgenløser, der er født. Så ser vi her, at i 1978, så tager Martinus et yderligere skridt, fordi så siger han, at hovedtitlen i mit værk er det tredje testamente. Og da han havde manifesteret det, så er der så nogen der, i sagens venner, der siger, jamen Martinus, du har da skrevet det flere gange i dit værk. Altså, han havde brugt, og hvis man tæller efter, så er det måske 5-10 gange, han har nævnt det, at det var det tredje testamente, han nævner det blandt andet i logik. Men han har ikke sat det som hovedtitel. Og der må man sige, at der kan man også ane en vis forsigtighed. Fordi han er jo på det andet tidspunkt en ældre mand, og han har 2-3 år tilbage af sit liv. Og han vidste jo egentlig ikke rigtigt, hvordan han ville ende sin tilværelse. Og det ville jo være ret nemt at komme i konflikt med en blasfemilov, som vi har haft i Danmark siden 1600-tallet, som lød på, at man måtte ikke spotte Gud. Nu er den så senere blevet fjernet, og så nu må man have nærmest få lov at tale. Men på det andet tidspunkt havde vi en blasfemilov, så hvis Martinus fra starten havde manifesteret, at han havde udgivet det tredje testamente, det havde nok ikke været taktisk klogt at gøre. Så han gør det ret sent i sit liv. Og sikkert ganske velovervejet. Og det her er jo selvfølgelig i en fuldstændig overensstemmelse med forsynet. Da han sagde, at han selv havde fået en stærk impuls til, at nu skulle hans værk hedde det fremtidige, den fremtidige titel skulle være det tredje testamente. Så må man så spørge her, hvordan går det egentlig for os her? Og så må man sige, hvis man kigger lidt
lidt detaljeret i det, så må man sige, at det går ikke faktisk helt skidt. Fordi hvis man kigger på den her undersøgelse fra 2019, så er det faktisk sådan, at hver fjerde dansker tror på reinkarnation. Og så vil vi sige, afspejler det sig i medierne, eller afspejler det sig i den daglige avis og sådan noget, det gør det ikke. Så det lever lidt stille, men en fjerdedel af den danske befolkning, det er der nu faktisk ret imponerende, ikke? Og så støtter jeg på her, den er lige udkommet for her i marts måned, og det er en meget kvalificeret undersøgelse, som den sidste også lavede igennem en organisation, som hed The Lancet Regional Health. Det vil sige, at det er en pendant til en amerikansk organisation, som faktisk, The Lancet, det er et videnskabeligt forum, hvor alt, hvad skal jeg tænke mig om, alt læge, helseorienterede nye opdagelser bliver accepteret. Så det er et meget kvalificeret forum, og den her undersøgelse er lavet ved, at man har sendt undersøgelser ud til e-boks til et ret stort antal mennesker, og så har man selvfølgelig prøvet at korrigere, for der er flere ældre, der har besvaret den, end der er yngre, og flere kvinder end mænd, og det har man prøvet at korrigere for. Men der er faktisk mange mennesker, som føler sig draget i en åndelig retning. Nogle søger stor stilhed ude i naturen. Andre føler glæde ved, større glæde ved at give end at modtage. Men noget af konklusionen her er, at rigtig, rigtig mange går meget stille med det. Det er ikke noget, man ofte fortæller til andre. Det er også en del af undersøgelsen. Og så vil jeg slutte med at vise en skulptur, som jeg synes utrolig godt viser den frigørelse, vi er på vej mod. Og hvis I ser skulpturen, så skal I forestille jer, at det er forskellige stadier i, hvor fast tilknyttet man er til den fysiske verden, og hvilken utrolig frihed vi står overfor i kraft af, at vi får en kosmisk bevidsthed. Ja, altså det er et foto, jeg har fået. Jeg er interesseret i Esperanto-sagen også, og jeg har fået den af en russisk esperantist, og det tør jeg næsten ikke at sige. Men han besøgte mig for nogle år siden og holdt noget foredrag og var med til vores årsmøde. Og han havde nogle rigtig gode illustrationer, så man, den her kan man jo forstå på forskellige måder. Og her, den her kunstner har givetvis følt den som en frigørelse af kommunismens å, og det gamle kommuniststyre i Rusland. Hvor altså, mange kommunistiske regimer bygger jo på en voldsom sindelagskontrol. Og så selvom man har kommunisme i Kina for eksempel, man har en kapitalistisk økonomi, men graden af den personlige frihed er meget, meget lille, og man kan sige, så ja, den er vist lavet i den ånd, men nu ændrede jeg lige sådan sammenhængen, men jeg synes, den, man kan igennem noget kunstnerisk virke finde noget, der bare kan erstatte utrolig mange år, ikke? Og jeg synes, den er utrolig smuk, og den er så udtryksfuld. Ja.